Okay, klar. Okay. Var du alene hjemme i går? Var du det? Hvad du lavet? De, hvad har du lavet? Se, du fik nyt mad i forgårs. Hvad? Se, hvor lidt mad der er der. Hvad? Hvad har du lavet? Se! Hvad har du lavet? Og du så, at du har fået en med honningsmag. Har du haft lidt for meget energi? Hva? Har du været venner på besøg? Den er i hvert fald tom derude. Hvad har du lavet i går? Hva? Hvad har du lavet? Hvad?